Hej, jag har bland annat bjudit in Dan Ekborg och Torsten Flink och så är det världspremiär för min nya salong, men det kommer senare. Nu ska vi prata om veckans tema. Vi har kallat det de nya barnen och det har varit väldigt spännande människor som jag har talat med och inte minst att titta på den nya forskningen som gör det som förr var otänkbart möjligt. Men barnen, det är de nya barnen vi ska fokusera på idag. Och med det menar jag i det här fallet barn som man kan kalla kanske lite slarvigt donatorsbarn. Det vill säga de vet vem mamma är, men väldigt många vet inte alls vem den här pappan är som alltså har varit donator med sina spermer. Och då är det ju så att man får inte söka efter sin donator i Danmark till exempel. Han har rätt att vara anonym. Och det ställer till det för vissa barn som så gärna vill veta hur han ser ut, vem han är och vad han gör. En av dem jag har bjudit in, Ina, välkommen hit. Tack. Ina Rosdahl som är dansk. Ja. Ja, och du har haft en sån längtan hela ditt liv efter att få veta vem är min biologiska pappa? Ja, det är riktigt. Altså min mor ville jo... Hvis vi spurgte hende, ville hun jo kunne fremhæve flere ting i min tidlige barndom, som hun tolkede som et afsavn. Jeg viste allerede dengang. Jeg var meget bange for mænd. Jeg græd hver gang jeg så dem og gav udtryk for, at jeg savnede, at der ligesom skulle være en far i min familie. Mm. Men är det så att du tänker också att du jämför dig med din mamma och sådär? Många barn gör ju så att man känner ibland jag är inte lik någon här och jag känner ett utanförskap. Det kan vara en del av att växa upp att man ibland känner så. Ja. Men i ditt fall är det ju en realitet. Du vet inte riktigt vem du är lik i så fall. Det är riktigt, och det är ju egentlig det, der er det største problem for mig nu. Altså som helt lille, der tror jeg egentlig bare, at jeg savnede at have en kernefamilie, som dem jeg så i børnebøger, men som jeg er blevet ældre, så er det frustrationen over, at der er blevet truffet en beslutning af voksne om min tilblivelse, og at jeg ikke på noget tidspunkt i mit liv skal kunne få lov til at vide, vem min biologiska far är. Om du går tillbaka till när du var liten, frågade du din mamma då, vem är min pappa? Ja, det gjorde jeg. Hvad sa hun da? Jamen, der sagde hun, at det kunne hun jo ikke svare på. Hun vidste det ikke selv. Der havde været en læge, der havde været med til at vurdere, hvilken donor, der var bedst for hende i forhold til hendes fysik og udseende. Så det var ikke engang sådan, som det er i dag, at kvinder sidder og bladrer i et katalog og vælger den, de helst vil have, sådan, så det på en eller anden måde virker lidt mere som at date i virkeligheden, at man vælger den mand, man helst vil have. Så det var simpelthen bare et valg, en læge traf på hendes vegne. Men ofta så finns det ett nummer. Ja. Ett nummer på donatorn som man har och får veta. Hade din mamma det numret? Det vidste hun ikke, at hun havde. Men så læste jeg selv en artikel som 13-årig om nogle kvinder, der var begyndt at søge efter halvsøskende på deres egen børns vegne, og som så havde fundet hinanden ved hjælp af sådan et donornummer. Og så tænkte jeg, hvis de kvinder har det til deres børn, så må min mor også have det til mig. Så derfor så bad jeg hende om at finde sine journaler frem, fra da hun blev insemineret. Og så fandt jeg så mit nummer til sidst, som er 137. 123? 37. Ja, 137. Ja, det är danska, förlåt mig. 137 var ditt nummer. Och då hade du verkligen hittat någonting som var viktigt. Det var meget stort, fordi når først man har sit nummer, så har man jo et ID. Det er jo det, der svarer til et navn og et efternavn og et personnummer. Og så er der nogle hjemmesider, nogle registre, hvor man så kan skrive sig op. Der er det amerikanske The Donor Sibling Registry, och så är det svenska Scandinavian Seed Siblings. Som vi pratade om här igår. Ja. Ja. Och då är det också så att du har ju fantiserat, kan jag tänka mig, så mycket om vem är då din biologiska pappa. Det finns ju en risk om du skulle ha hittat honom att du skulle ha blivit väldigt besviken. Ja, og det er der utrolig mange mødre, i hvert fald i Danmark, der bruger som begrundelse for, at de vælger en anonym donor. Det er fordi, de ikke vil have, at deres barn
bliver skuffet og ked af det, når de møder ham. At han inte vill träffa sina... Ja, også det, ikke? Men også, at hvis man nu finder ud af, at det er en ubehagelig person, at han faktisk ikke er særlig sød og venlig. Men jeg tænker, at når man netop aldrig finder ud af, hvem det er, så har man jo plads til at forestille sig alt muligt, der faktisk er værre end virkeligheden. Altså, jeg kan da godt gå og være bange for, at han er en kriminel, at han er en meget ubehagelig person, hvor i virkeligheden er han måske ganske ordinær, og det ville være helt fint, at han var det. Men det var då så att med det här numret så kunde du då ändå komma en bra bit på väg. Och så var du med i ett danskt tv-program där man skulle diskutera precis som vi gör nu. Ja. Och då träffade du en tjej. Ja. Precis innan programmet. Vi var 3 unge donorbørn, der var inviteret med til programmet, og vi havde aftalt, at vi skulle mødes og spise aftensmad, inden vi skulle i tv-studiet. Og så i det, vi sidder og spiser aftensmad, så viser det sig, at pigen, der sidder ved bordet over for mig, at hun har det samme donornummer, som jeg har. Oj, hur kändes det? Det var utroligt. Det er din halvsøster, helt enkelt? Det er min halvsøster, fordi at når man har det samme donornummer, så vil det sige, at man har den samme biologiske far. Og så sad vi jo og lænede os sådan tilbage i vores stole og kiggede på hinanden. Og jamen, du har også de der store læber, må jeg lige se dine ører. Vi har en bild på jer två där. Ja. Man ser at ni har väldigt lika leende. Ja, det der billede, det blev taget for 2 uger siden, hvor vi mødtes lige til en kop kaffe og hyggesnakkede lidt. Ja. Och sen var ni så... Jag måste säga att ni var dramaturgiskt skickliga, för ni berättade inte det här i programmet förrän alldeles på slutet. Nej, altså vi var jo inviteret ind til at debattere det overordnede emne om sæddonation, om det skulle være anonym eller åben. Og så vi ville ikke fjerne fokus fra det. Men så sagde vi alligevel til journalisten, vi har en hemmelighed, og du må love, at det først bliver afsløret til sidst, fordi ellers så siger vi det slet ikke. Og så blev de jo helt. Men gik med på, at det først blev afsløret til sidst. Ja. Så det blev väldigt stort uppmärksamhet kring. Det blev en landsdækkende nyhed. Alle ville høre. Men du hade nu fått en halvsyster. Ja. Men du hade fler syskon. Ja, fordi hun havde så en tvillingebror, og hun havde en lillebror, der var blevet til med den samme donor. Så har du plötsligt fått 3 syskon, halvsyskon. Ja, lige på en aften, uden at være forberedt på det. Vi ser bilder her. Det her er din tvillingbror, halvbror. Det er min halvsøsters tvillingebror. Ja, just det. Så det er også inte min just det, din bror, halvbror, det är rörigt här. Och där är min lillebror, halvlillebror. Ja. Men vad betyder det mycket för dig att få syskon på det här sättet? Det har været en fantastisk oplevelse for mig, fordi som barn har jeg følt mig meget ensom ved at vide, at jeg var donorbarn, fordi jeg kendte ikke andre donorbørn, før jeg blev, jeg tror, de her 16-17 år. Og da jeg så først ligesom fik kontakt med nogle halvsøskende, så fik jeg jo lige pludselig kontakt til den her ukendte side af mit stamtræ, altså sådan min donors side af stamtræet, og så lige pludselig kunne jeg spejle mig i nogen, som jeg havde den her side til fælles med, og opdage, at der var faktisk nogen, der lignede, nogen jeg lignede, fordi selvom nogen vil påstå, at jeg ligner min mor, så synes jeg ikke altid selv, jeg gør det. Og så var det fantastisk at se, at der var en pige her, som havde det samme store smil, og de der lidt runde kinder, og et stort hoved, som hvor der ikke passer nogen hatte på. Men kunde du også känna igen i deres personligheter? Altså, jeg tror, at måden, vi sådan snakker på, at vi sådan er meget entusiastiske og gestikulerer, at det har vi til fælles, at vi har let til latter, vi er nogle mundre mennesker. Hvad sa din mamma om det her, at du hele tiden har søgt og søgt? Og at... Hun har været utrolig ked af det. Men altså over at se mig være så ked af det, fordi at hun jo... Jeg tror egentlig, at hun har angret og følt, at hun har gjort noget forkert, uden at hun vidste, at hun gjorde det dengang. Altså hun prøvede jo at tænke det igennem og forudsige alt, men det kan man jo ikke. Og da jeg har du været arg på hende? Aldrig. Nej. Fordi hun har jo fortalt mig, fra da jeg var lille,
at jeg var donorbarn. Så det har aldrig været en hemmelighed, og jeg har kendt vilkårene. Jeg har vidst, at det var den eneste måde for hende, eller i hvert fald den mest ansvarlige måde for hende at få et barn på. Og hun havde jo ikke andre muligheder. Hun kunne ikke vælge en åben donor dengang. Men det kan man idag. Det kan man idag. Och i Sverige är det ju så att där är barnet som har fyllt 18 år har möjlighet att söka sin donators pappa eller far. Men du är egentligen mot anonyma donatorer? Det er jeg. Du tycker att det ska vara möjligt att söka efter? Ja, fordi jeg tænker, at det må være op til barnet selv at beslutte, om ophavet er vigtigt eller ej. Jeg synes egentlig, at det er lidt arrogant af forældre at vælge en anonym donor og tænke, at det får mit barn ikke brug for. Det kan jeg. Der er nok i mig. Jeg har nok kærlighed at give, og nok historier at give, til at mit barn vil finde nok i det. Og det, jeg betvivler ikke forældrenes gode hensigter, og jeg betvivler ikke, at de er gode forældre. Men jeg siger bare, at der er nogle ting, som altså de her etiske spørgsmål, der er større end os, og man kan ikke vide, om barnet får brug for at vide noget om sit ophav, for at kunne hvile i sig selv. Og så må det være op til barnet at beslutte, om de vil identificere donoren eller ej. Och det är också så att man behöver ju inte söka. Det gør man jo netop ikke, og det er det, der er så fantastisk, som jeg prøver at sige til alle kvinder, at hvis I vælger en åben donor, så altså, hvis det virkelig ikke betyder noget for jeres barn, og de vokser op og tænker, at det er lige meget, så behøver de jo ikke at søge den her information, hvis de bare synes, at det er forvirrende eller mærkeligt. Dina halvsyskon, nya halvsyskon nu då, vill de också träffa sin biologiska pappa? Sin donatorpappa? Før de mødte mig, altså der siger de, at det har ikke betydet særlig meget for dem. De har jo også haft, altså de har en rigtig god familie, og de har haft hinanden. De har kunnet spejle sig i hinanden. Og de har haft hverandre? De har haft hinanden, ja. Og jeg har jo ikke haft nogen at spejle mig i, som jeg delte donor med. Men når jeg jo så har spurgt dem, at jamen, hvis jeg fandt ud af noget i min søgen, vil I så have det at vide, eller skulle jeg holde det hemmeligt? Så har de sagt, at så ville de gerne vide det. Altså, de er ikke sikre på, at de ville tale med ham, men de ville i hvert fald gerne se nogle billeder og have navnet. Ja. Du har inte givet upp sökandet? Hvad betyder det? Ja, söker du fortfarande efter din biologiska pappa? Det gør jeg. Det hjälpte inte så där så du kände att nu har jag i alla fall några att spegla mig, men jo, det hjalp i den forstand, at jeg føler, at jeg har fået mere indre ro, at jeg føler, at jeg har nået et delmål. Jeg er kommet et skridt af vejen, men der er stadigvæk et meget stort puslespil at samle. Jeg er overbevist om, at der er mange flere halvsøskende derude. Som er dine halvsøskende? Som er mine halvsøskende. Der var flere hundrede? Måske ikke flere hundrede, men jeg har en af mine rigtig gode venner gennem mange år, er lige blevet åben sæddonor i Danmark. Og han blev advaret om, at han kunne få op til 110 børn. Oj. Og i dag er der jo meget mere kontrol, end der var for 20 år siden. Så jeg tænker, hvis han kan få 110 børn, så kunne min donor sikkert få mange flere. Og man skal huske på, at sædbankerne, i hvert fald i Danmark, jo eksporterer til utrolig mange lande. Så det er jo ikke bare i Danmark, Sverige og Norge, men i USA og alle steder. Vilken fantasi det skulle kunna vara bara tänka sig att du skulle träffa alla. Ja, men det er jo også derfor, jeg tænker, at hvis man nu kunne få oplyst, i hvert fald det med donoren, så behøvede det ikke at være fantasi. Så behøvede man ikke at bruge så meget mental energi på at forestille sig det. Så ville der bare være en virkelighed at forholde sig til. Hur tänker du när du är ung fortfarande? Du är 20 år. 20 år. Ja. Hur tänker du när det gäller egna barn? Jamen, det er jo forfærdeligt, fordi jeg kan allerede mærke, når jeg ser små børn, at jeg vil så gerne have nogen selv på et tidspunkt. Skulle du kunna tänka dig at göra som din mamma, om man tänker at det var en öppen donator? Det er jo det, jeg har svært ved at finde ud af, fordi jeg synes jo selv, at det har været hårdt at være donorbarn, og at det ville gøre det meget, meget bedre, at det var en åben donor, som mine børn så kunne lære at kende, når de fyldte 18. Men alligevel, så ville jeg have det bedst med, at det var en mand, jeg kendte, sådan så jeg allerede, når mine børn var små, at jeg kunne fortælle dem, hvem det var, og vise nogle billeder, altså når de havde nogle spørgsmål. Så behøvede det ikke at være en mand, de voksede op med, men
en man jag kände och som jag ville kunna fortælle dem om. Och du är ung så att det är mycket som kommer att hända i ditt liv. Ja, Du får komma tillbaka och berätta om du hittar din biologiska pappa. Det vore fantastiskt. Och dessutom om det är någon som hör nu och som känner igen det här numret. Ska du säga det en gång till? 137? 137 på svenska. Ja. Och vill höra av sig så kan ni göra det till vår mejl. Det vore spännande. Och halvsøskende. Donorbørn derude, der tror at de kan vara søskende till mig, må också meget gerne skrive. Ja, spännande. Tack för att du kom hit och berättade din historia. Tack för att jag måtte.